og det er Ole Mark Jørgensen fra en dansk kørselskab. Og han kører landstævnedelen, deltager ikke i Danmarks mesterskaberne. Og det kan der være flere forskellige grunde til, hvad han ikke har opnået kvalifikationskravene. Det betyder ikke, at man er en dårligere kusk. Slet ikke. Det betyder bare, at man ikke lige har haft mulighed for at være til de stævner, hvor at, man kunne opnå kvalifikationskravene. Nogle af dem har været i Jylland. Og de kører middelsvær. I øvrigt et dressurprogram, som Henrik Høber har været primus motor i. Det er Køreforbundets køreudvalg, der har ansvar for det. I gamle dage var det sådan, at det var typisk nogle programmer, som man ikke brugte mere. Faktisk helt i VM-sammenhæng. Altså det program, det her 4A i dag. Jeg tror, at det er 3A. Det er sådan et program, som man kører verdensmesterskab af i 80'erne og 70'erne med 4-spand. Og så synes man, at når det nu var kommet svære programmer, så må det være lettere. Men det var ikke særligt, og det var ikke opbyggende til, at man skulle videre op igennem systemet, og det er det blevet nu, de lette dressurprogrammer og de middelsvære dressurprogrammer. Problemet er så, at hvis man kommer til udlandet og starter middelsvære, at så kan det godt være et andet dressurprogram. Hvorimod i de svære klasser, at der kører man FEI's dressurprogrammer, som er ens over hele verden. Her der kører man to stjerneprogrammer. Og der findes også 3 stjerneprogrammer. Lidt mere sagt afskub. Så vil der komme lidt mere udstråling. Og de vil måske også lige søge lidt mere tilbidigt og lidt overbidigt. Jeg ved, at Ole Mark Jørgensen, han jo også bruger dem til skovturskørsel. Ja, det kunne godt ligne nogle Oldenborg heste, uden at jeg ved det 100%. Og så er det middeltrav. Der er faktisk kun middeltrav. Og hvad er forskellen på middeltrav og øretrav? Det er, at skridtlængden behøver ikke at være så stor for at få et 8-tal, et 9-tal og et 10-tal. Baghårene skal dog hen over forhårene i trav, men også kun lige henover. Det kan godt være sådan 2-3 cm forskel, men heller ikke mere. Hvorimod man med øgetrav jo gerne vil have, at der er 5-10 cm forskel, der hvor baghårene bliver placeret i forhold til forhårene. Der er en øvelse med øgetrav, og det er oppe i midtlinjen til sidst. I enspænderdelen, der er der også lagt galop, men lagt i en sådan halvvolte, som gør det lidt nemmere at holde hesten i galop, og heller i en rigtig galop. Og det er jo også en forberedelse til, at de skal op og køre et svære program, hvor der er meget mere galop. Men endnu er der ikke galop i 2-spand og 4-spand. Jeg har hørt et rygte om, at det måske kommer med de nye dressurprogrammer, som kommer til januar.
hvis man vil se alle øvelserne, så ligger det inde på Dansk Køreforbunds hjemmeside under regler og dressur. Der er simpelthen alle dressurprogrammerne på dansk. Og her ville det være højre galop, hvis der er sådan, at det var en spinder, hvor jeg så kører en lille trav. Så kommer en øvelse, som jeg i mit skriv fra dressuren i går har været sådan lidt strid, fordi det er der godt nok ikke ret mange, der kan. Her der skal man give efter i tøjlene, linerne, og det gør han også. Men hestene søger, de skal søge, ja, sådan kan se, de søger også lidt frem, men det skulle være meget mere. Hovederne er sådan set den rigtige vinkel, men halsen skulle længere ned, søge frem og ned. Det er altså en svær øvelse, det må man bare sige. I ridningen der lykkes det heller ikke. Så det er ikke bare svært for kuske. Det er helt taget svært. Og ikke engang til hængstekongen i Herning, hvor Bjarne Nielsen jo nogle gange har kommenteret lidt med de der hængster og topprofessionelle ryttere, så har han bedt dem om at gøre det, der lykkes det heller ikke godt tit. Der søger hestene nogle gange bag ved lod, når de rider der, i stedet for at søge ned og frem. Så det er virkelig svært, Bjarne Nielsen, det er ham, der speaker til dressur i fjernsyn. Og så har vi Maria Egelund Ravn fra Slesvigs Køreselskab. Noget siger mig, at det er en familien Ravn, Svend Erik Ravn, kunne være hendes bedstefælder, Astrid Svend Erik Ravn. Tidligere formand for Slesvigs Køreselskab og deltager i et utal af Danmarks mesterskaber også. Og en datter, som er sekretær for Slesvigs Køreselskab, og som også har kørt med hestevogn. Jeg ved det faktisk ikke. En Ravn er da ikke så almindeligt navn. Og det er stadigvæk klassen 1-spand, 2-spand, middelsvær hest. Der var jo kuske nok til, at man kunne have en hel klasse med middelsvær et spand pony. Og kan vi se her, der vil vi så se galop i det her program, ikke lige nu.
Lidenshavn. Lidt længere skridt, længere kunne man godt ønske sig. Altså baghårene må gerne lige komme hen og foran forhårene. I reglementet, altså det store reglement, der står, så har vi en venstre galop, hvor trusbanden, det her middeltrav. Bare lige sådan en halvvolte der, det er en hjælp til kusken, at det foregår på en volte i stedet for lige ud, hvor hesten nemmere kunne finde på at chancere, som vil trække ned. Samletrav. Skridtlængden er ok. Lidt mere sådan udstråling kunne man måske godt lige ønske sig lidt. Og det handler jo sådan, men der skal man så hele tiden huske, at det er middelsvær. Men hvis man skal op og have 9 og 10 tal, så skal det være lidt mere udstråling, sådan lidt mere takfast. Det er jo ikke fordi det var sådan set takfast nok, men for mig er sådan lige lidt. Altså nu har jeg jo ikke haft fat i hesten, men herfra så det ud som om, at hvis man sådan drev lidt på den, sådan støttede sig lidt mere til bidet, uden at gå hårdt på, ville det hjælpe. Skridt. Fuldstændig firetaktet. Se på benen nu, og nu, og nu. Danner et V, så ved jeg, at den er firetaktet. Det tager 0,8 sekunder at lave sådan en skridt. Så man skal vide, hvad man kigger efter. Godt ønske, at den var lidt mere energi, og den trådte lidt mere over. Men det vigtigste er, at den er firetaktet. Og den ikke bliver paslignende. Så højre galop. Og igen på sådan en gul spor. Og en god arbejdstrav der. Baghårene lige op i forhårene. Også lidt takfast. Jeg ved ikke, om I kunne se forskel på den arbejdstrav, der var der. Og så det samme trav. Hvis man fik den samme udstråling, så ville det hjælpe lidt i det samme trav. Her har vi samme trav. Der er det faktisk bedre. God skridtlængde op i arbejdstrav. Og så skal den lægge sig frem. Stadigvæk i arbejdstrav. Baghånd op i forhånden. Lægge sig frem. Ja. Ja, så bedre. Men lidt længere ned. Stadigvæk 20 grader længere ned med halsen. Det vil hjælpe lidt på det. Det er så sjældent, så jeg har ikke engang en video eller et billede af det. Henrik Høber havde en hest, der kunne. Og den gav en opvisning med på landskud. Men der var jeg desværre speaker, så jeg kunne ikke komme til at optage det. Men jeg kan love jer for, alle de der dressurtanter, der sagde, altså ryttere,
rundt omkring, de mobbede noget over, at den kunne gøre det på landskolen. Og han gjorde det på ordre fra mig, fra via højtaleren. Så det var ikke sådan noget, han bare lige fornemte at gøre. Det kunne bare. Den har han desværre ikke mere. Så har vi Ida Simoni. Dansk Kørselskab. En familie, som også har været med i køresporten i en del år. Pløjning blandt andet medlem af Slange og Vagmejens Udeklub også, så vidt jeg husker. Og jeg hørte lige, at Annette, hun i højtaleren sagde, at det var en 8-årig Valak, Oldenborg. Det ligner sådan en 100% Oldenborg. En lidt stor musløs hest. Oldenborg-avn har jo lavet den genistreg, synes jeg, at man har flere linjer. Man har 100% Oldenborg, hvad jeg vil tro, den her hører til. Ja. Lige lidt længere skridtlængde. Jeg tror, den her hører til, uden at jeg kender afstamningen. Man kan jo ikke gå ind på Horse Driving, eller også Dansk Køreforbunds hjemmeside. Der er links ind til Horse Driving. Og der kan man se navnene på hestene. Alle øverst om, der er en deltagerliste med hestenavne på. Og så har man dem, man kalder 75% Oldenborg, 50% Oldenborg. Jeg tror endda, man også har 33,3% Oldenborg. Alt efter, hvor meget fuldblod, dansk varmblod, der er i det. Samletrav. Ja. Det er ikke så dårligt. God skridtlængde. Det lige kræver med her også igen, det er også lige den der udstråling. Hvis man vil op og have det rigtig høje karakter der. Egentlig jeg tænker, at 7-tal kunne man godt opnå her. Jeg håber, at vi når dressuren er forbi, at så lægger de detaljerede point op, så man kan se, hvad dommer giver ind for hver øvelse. Ellers skal jeg nok blive oppe på det. Jeg har selv kørt med Oldenborg rigtig meget. Det har været 75% Oldenborg, sådan noget, som man havde, blandt andet til kongeparets bryllup. Kørte mellem op i Fredensborg, og det er altså nogle rigtig gode hest, som er gode. Jeg skulle lige komme Vestergalop, der var altså en god arbejdstrav. Og også en god galop op ad bakketendens. Det kan vi godt lide. Og det er faktisk ikke så nemt for vogn, fordi at hestene skubber jo selene. Og der kan de nogle gange bruge deres vægt. Og så kan det godt se ud som om, at de kommer til at gå lidt på forparten. Men de har ikke nogen muskler i forparten. Så al muskulatur og al kraft, det kommer bagfra. Uanset hvordan det ser ud. Så kan man så hjælpe hesten ved at man sørger for. God arbejdstrav her også. Og så samletrav. Pas lige på skridtlængden. Lige tempo lidt ned, og hvis man så kunne... Ja, det bliver... Sådan lige lidt far, der er vel ikke noget særligt. Men det er der, hvor der godt kunne komme et uheldigt billede, når testen lige gør det. Og det har ikke noget med mishandling at gøre overhovedet, som vi fotografer og formidler her skal være virkelig opmærksom på, at der ikke kommer sådan et billede på nettet, der sad lige der. Fordi det kunne godt komme til at se lidt uheldigt ud.
Og der har vi så en anden bedre. Men kan se, der er sådan åben der. Det er lige lidt paslignende der. Det er kun en øvelse. Og hvorfor at den bliver, det kan jeg ikke svare på. Det er ikke til at vide. Så højre galop, og igen op ad bakke tendens. Jeg synes faktisk, det er en rigtig flot galop. Det er en af dem, jeg skal ind og se, hvad pokker de får i karakter. Jeg vil jo mene 8-9 stykker. Og nu skal jeg passe på, hvad jeg siger. Jeg synes virkelig, den er flot. Og også en god overgang der. Nu skal vi lige se, hvordan den tager det med der, hvor man skal forlænge linerne. Kommer nu. Det kunne godt være, at den var god. Kniver lidt mere at lægge den frem der. Og jeg kan se, om hun giver det efter. Den er også sådan lige på vej, men det lykkes ikke rigtigt. Og så øgetrag, og der er bare så lang skridtning som overhovedet muligt. Og hesten må også gerne lægge sig lidt frem fortil, så den kommer foran døjet, så frem og ned af. Og det er Lene Rosengren fra Sverige. Kører også landstævlen. Kan selvfølgelig ikke blive dansk forbundsmester, når man har bopæl i Sverige eller svensk pas. Man kan godt bo i Sverige, bare man har dansk pas. Og jeg hørte lige, at det var en hannoveraner. En af de tyske hesteracer. 12 år gammel. Og det var hendes første stævne uden for Sverige. Og det er jo rigtig godt at starte på det her niveau, mildt svær, første gang man skulle udenfor. Der er noget af det her stævneerfaring. Det er hammer fornuftigt, synes jeg. Normalt er det sådan, at øvelserne skal være ved hestens næse, men i dressurprogrammet her, der står, at kusken skal være på midterlinjen, og så skal kusken selvfølgelig det. Men ellers er overgangen altid ved hestens næse. Og
Og nogle gange så får jeg at vide, at det er underligt, fordi ridning der er det ved rytteren. Men forestil dig lige, at kusken skulle være ved stoplinjen på en vej, så ville hesten stå ind midt i fodgængerovergangen. Så det dur selvfølgelig ikke, når man kører med hest og vogn. Venstreklap, jeg slår lige en lille smule frem. Men ellers også op ad bakke, tendens. Knap så... det blev så stabilt nok, men lige i starten var sådan lidt uro i galoppen. God arbejdstag, baghårene oppe i forhårene, god takt, god form, ned i samletag. Og der vil jeg jo korte en lille smule op. Men det handler selvfølgelig også om, at der må dem ikke gå i stå. Så det kommer jo lidt op på den følelse, nu er det ligesom om, at den kom lidt ned i skridtlængden der. At man har med hesten i hænderne, der kan jeg jo sagtens stå og kloge mig herude på sidelinjen. Men ligesom i fodbold og håndbold, så er det også os, der er det klogeste altid, tror vi. Skridt. Fuldstændig fjertaktet. Også lige lidt længere skridtlængde baghånden. Man kan komme lidt længere hen over forhånden, men okay. Men i hvert fald fjertaktet, og den søger også lidt frem og ned. Hvad de gerne må i øgeskridt. I fri skridt, som det kaldes. Øjeblikken op. Også udmærket overgang, måske lige en meter for sent. Hvad betyder det så, at man lige ser det? Ja, det betyder, at hvis man står og vakler mellem 0,1 eller andet eller sådan noget, så bliver det 0,0 i stedet for 0,5 eller 7,5 eller 8,5. Så bliver det bare 8,7. Det er ligesom, om kusken lige forbereder sig på, at nu skal man give efter, nu skal vi se, om det lykkes. Det kniver også. Ja, forsøg. Nej. Det bliver derop. Jeg ved ikke, hvorfor det er så svært. Altså... Og så er der takfejl i løbetrav heroppe i midtlinjen. Det trækker altså lidt kraftigt ned. Så er det Christian Jespersen Dag. Søn af Jan Vilder og Lars. Lars, som står der.
vælge med Slesvigs Kunstselskab. Og så... Det er ikke så stimuleret, det at det ikke er to haflinger om. Men når far også skal køre, så handler det jo om at få det pakket bedst muligt ud, så man har det bedst test. Og han kører i juniorklassen om forbundsmesterskaberne. Og de kører et FI juniorprogram, som de har kørt i Sverige her til europamesterskaberne. Fik jeg ikke lige læst op på det program, inden at vi startede, så burde jeg selvfølgelig have haft gjort. Christian er jo født op med en heste. Hans forældre, Anne Mette og Lars Jespersen Dam, har jo revsøget ude i skolen. Første gang så han til Vogns, da måtte hans far, som jo heldigvis er tømmer, jo lave sådan en kasse, så fødderne kunne nå bunden af vognen. Kørt med Sjællandsponier, som jeg tror før, at hans mor har kørt med en gang til hans morgen. Han er nu født også medlem af den fane, det her drenge i hestesport, hvor han har været med til nogle af deres arrangementer, hvor de har fået undervisning af Daniel Bak Andersen, OL-deltager i dressur. Også nogle springryttere har undervist dem. Fordi man har gjort den erfaring, at nogle drenge, de bliver sådan på bemærkninger i skolen, hvis det er sådan, at de samler trav her. To volder. Hvis de dyrker ridning. Jeg tror faktisk, at de drenge, der dyrker kørsel, at de har det lidt lettere. Det er sådan lidt en anderledes holdning til det, og det er fuldstændig ligesom ridning, men sådan er vi mennesker, så vi er sådan lidt en gang imellem. Og derfor laver man simpelthen den foreningen, det her drenge i hestesport. Og der er altså ret mange drenge, når det kommer til stykket. Men ellers er det jo på rideskolen jo en dominans af fire kvinder. Jeg ved ikke, hvad den fjerner hest. Det er den, der går til højre og ser bagfra på vognen. Det er for en race. Det andet er jo tydeligvis en haflinger. Og haflingerne har faktisk europamesterskaber for haflinger i både ridning og kørsel. Og der har vi en dansk husk, Hans Vetter,
mere repræsenteret Borg og med Europa, Østrig, tror jeg det var. Når vi er færdige med Danmarksmesterskabet, skal jeg nok lægge noget op på Dansk Køreforbunds hjemmeside omkring, hvordan at de har klaret sig dernede. Det er sådan, at, at fjordhestavlerne, de holder jo også sådan nogle mesterskaber, hvor at det er kun renavlede fjordheste, og her så det europamesterskab for haflinger, og også renavlede haflinger, der må være med. Og det er klart, danske rytter og kusker sig faktisk blændende godt. Og det er jo et tegn på, at vores læring på rideskolerne, men også de instruktører, som man har i Dansk Køreforbund, at det er rigtig gode, de er gode til at lære fra sig. Når man klarer sig mod lande som Tyskland og Holland og England, som jo har en stor tradition for hestesport også. Dansk Køreforbund har jo nogle instruktører. Man har lavet en instruktøruddannelse også. Køreuddannelse også. Hvor at, som man kan se en liste af på Køreforbunds hjemmeside. Og også en masse private, nogen der har gennem erfaring med kørselen har undervist og instrueret. Og den findes også en liste på Dansk Køreforbunds hjemmeside. Vi har to professionelle, som lever af at undervise, Henrik Høber, som har en diplomuddannelse fra England i at undervise i kørsel. Og så har vi Gittes Kuskeskole i Sønderjylland. Gina har en pædagoguddannelse og uddannet lærer. Og Gina har heste, som hun kan stille til rådighed for folk, der vil prøve at lære at køre med hestevogn. Og det er faktisk det eneste sted, så vidt jeg ved, at man har det. Og så har vi en kusk fra Norge, Milla Jægrud. Jægrud, tror jeg det her. Hovelsen. Og stadigvæk junior. Og de kan være fra 14 til 18 år. Det vil sige, at når man bliver 16, kan man nogle gange godt rydde op i, det vælger man selv, op i U25. Indspand hest. Jeg så ellers, at der var norsk mesterskab i kørsel her den her weekend også. Men de har nok ikke junior med, siden at hun borntrækker og kom til Danmark og kører. Jeg kan ikke huske, om hun har været med til europamesterskaberne i Sverige her for en måneds tid siden. Vi kører samme program som i Sverige, et VFI-program. Samlet tag, jeg synes måske lige, at det går kvikt nok. Samlet nok foran, måske endda ovenkøbet lidt for meget, lige lidt bag lod.
og den kunne også godt ønske sig lidt kortere skænding. Men, men når jeg står lige her ved siden af, så er det jo ikke fordi, at hesten bliver trukket ind bag løjet. Den søger selv derind. Og jeg er ikke sikker på, at det er kuskens ønske. Tværtimod. Sådan. Her er vi Christian Borgård, medlem af Dansk Gødselskab. Også i juniorklassen. Unge under 18 år skal have ridehjelm og sikkerhedsvest på. Man må også gerne have den, når man er over 18 år, og det er der frivilligt. Men volde tilbage, det minder mig om, da jeg startede køresporten. Det er program 3, der var der. Der var sådan to volder tilbage. Min arbejdstavn. Men lige lidt overbidigt der. Ellers var en benarbejde, en god tankfast arbejdstavn.
søren sådan lige lidt med noget, så helt ind. Og lige husk at få hele vognen ind over X, altså det højre sæt hjul, er en god idé. Okay, skridtlængde. Ja, samme tag. Lige lidt mere rejst fortil kunne ønskes. Skal man huske, at man skal helst lige have hesten lige udrettet 2-3. Skridt.
Hvad er det, Kate Taxager? Slesvigs Brødselskab. Der er også med til Europamesterskaberne i Sverige. Jeg hørte lige, at Annette, hun sagde, at det var en sportspony. Den sportspony, hun går ud fra. Og så er vi jo over, sådan at det er jo Dans Kvamblods venner og søsken. Jeg ved, hvis en lillebror eller en lille pige, det kan man jo kalde, hvad man vil. Men i hvert fald må de jo så ikke måle. Men de der 159 cm. Nej, 149 cm med sko og 148 cm uden sko.
Og det er jo ikke nogen hesterace, det er en heste- eller pony-type. Ligesom dansk varmblod heller ikke er. Det er. De tager jo de bedste egenskaber for de hesterace, som vi har set Hanoveren og Oldenborg og Holsten og typisk blandet med noget fuldblod. Og i ponyracerne, der har man jo både Connemara, Euphorst, Wales pony og E, også nogle gange blandet med lidt fuldblod for at få de bedste sportsponyer, der er gode til dressur og spring. Det er jo det, at man satser på. Og kom der lige lidt takfejl her i øgetraven afslutningsøvelsen. Så fra et fældsted, Østjysk Køreselskab. Også deltog med Europamesterskaberne i Sverige. Og en af den der gruppe af unge mennesker, unge kuske, som træner over ved Henrik Høber. Har haft ferielejr, sommerlejr derovre. Hans lillebror William så vi i går i den klasse, der er en smule yngre, altså under 14 år. Her har vi fra 14 til 18 år i klassen her. Brødrene her, de har også kørt travløb. Og sådan set det, at de startede med. Jeg optog en video af dem over til arbejdshestens dag over på Gammel Estrup, over på Djursland. Ja, tidligere på året, hvor der var tømmertræk og brugskørsel, traditionel kørsel og sådan flere ting. Og de her to brødre, de gik rundt og samlede hestepærer op. En video på ganske få minutter, jeg er ikke engang sikker på. Den har set over 10.000 gange. Her på Facebook. Jeg har også lagt den på TikTok. Der har den også set masser af gange. Og tydeligvis en haflinger. En af de her specielle racer. I dyreskueregi kalder vi jo det småheste. Og det gør vi jo med fjordhesten, haflingerne og islanderne. Og det er jo fordi, at de blev brugt i gamle dage i landbruget på de mindre gårde husmandsbrugene. Der var det sådan lidt mere robust type, altså en mere kraftig type, knap så højstillet, som vi ser dem i dag. Her har vi jo sådan en af de slanke haflinger, som man gerne vil afse frem til i dag, sådan lidt mere sportsagtig type. Og jeg hader egentlig de her udtryk der, men det er jo en bedst måde at forklare det på, fordi at det er faktisk kun udseendet, der skelner. Nogle gange er det sådan, at temperamentet også bliver lidt mere glad, lidt indre, når det kommer op og bliver lidt sportstype. Det er man jo ikke alt for begejstret for. Det kan også blive for meget. Og det gælder i øvrigt inden for de der tre racer, uanset om det er haflinger, fjordheste eller islænder. I den tid, jeg har været i hestesporten, har de jo haft en eksteriørforandring, der siger spar 2. Der også viser noget om, at de heste, som vi bruger til sport, at de er
avle til sport. Altså hvis de ikke, det, man har ikke brugt heste, som ikke trives i at blive brugt. Hvorfor siger jeg det? Jo, fordi at der er jo nogen, der sådan synes, at, at det er fuldstændig forkert at bruge den til sportsbrug. De skal lov at leve ude i naturen. Jeg tror faktisk ikke, at de vil overleve særlig lang tid, hvis de vil leve ude i den virkelig frie natur. Hvor der er tiger og ulve og hvad ved jeg. Betyder ikke, at man ikke skal behandle dem ordentligt og med respekt. Slet ikke. Det er ikke det, jeg taler på. Men de er virkelig igen flere tusinde år blevet en avl, som er det allerbedste, som en avl på heste, som fungerer, når man bruger dem. Har et temperament, der gør, at man kan håndtere dem og bruge dem til det, man nu skal bruge dem til. Når jeg så tænker på den forandring, der er sket med de her små heste, altså ponyer i sportsregi, i de år, jeg har været, så tænker jeg bare, hvor stor påvirkning der ikke har været på dem, fra dengang de levede fuldstændig vildt, inden vi mennesker fandt ud af at sætte os op på dem. Det turde vi for øvrigt ikke til at starte med. At slæbte man simpelthen tingene efter dem, det var det, man turde. Og så kom de der forbandede krige, hvor at man godt kunne gøre brug af dem også. Hvor man red på dem også, især officerer og sådan nogle ting. Men også hvor de trak kanoner. Og den avlens ændring og målsætning i avlen efter, at man holdt op med at bruge dem i landbruget, er jo også fuldstændig fantastisk. Så er det Rikke Rus, Dansk Grønselskab, og det er U25. Og de kan være fra 16 til 25 år i ponyklassen. Det kan være delt, U25'erne kan være delt op i et spand pony, et spand hest og to spand hest og to spand pony. Og det var jo i tospand pony, at vi fik en europamester med Maria Buchwald. Og Rikke Rus her har også deltaget, var med til europamesterskaberne i Sverige. Kan man se resultater længere nede, eller man kan gå ind på Dansk Køreforbunds hjemmeside og se resultaterne der også. Og der har man sådan en øvelse oppe af midterlinjen, hvor man skal have 10 meter, 5 meter på hver side, nu kan jeg ikke engang huske det. Men den er godt nok svært. Og hvis man har set dressur fra Olympiaden, altså i Frankrig, så vil man se der i det obligatoriske program, og der er det også den der zigzag op, hvor de skal have tre galopspring til højre for midterlinjen,
tror jeg, det starter, og så 6 over midterlinjen, og 6 igen, og 6, og så slutter jeg med 3. Også en af de allersværeste øvelser, også ifølge Bjarne Nielsen. Jeg vil sige, at den her øvelse, som juniorkuskerne har, den er fuldstændig lige så svær. Det er at få placeret hestene rigtigt på hver sin. Den rigge her lidt, den går ret meget bag ved lod. Det trækker altså ret kraftigt ned. Og lad nu være at komme på, så den bliver trukket ind der. Det gør den ikke. Det er ikke med hendes gode vilje, den går derind. Og så er en parade, hvor hesten står skråt på midterlinjen, og kusken er på midterlinjen, og tilbagetrækningen også der. Rent mentalt er den sværere, når man holder enkelt ret på. Og for sådan en gammel mand som mig, der tænker jeg over det hver gang jeg ser dem, at det ser forkert ud. Og det er det jo ikke overhovedet. Så kommer der lidt tankfejl her, og det er jo lidt, fordi den ikke lige får støttet sig til bidet, når den går bag løg der. Ja, de kommer. Hvorfor går den så? Ja. Hvis jeg kunne svare på det, så kunne jeg nok give mange penge. Men en af tingene er jo, at det er et mesterskab, det er en anderledes fornemmelse for hesten, og det mærker man jo lige med det samme med. Og der savner kuskene, og jo især U25, nok den der rutine lige at håndtere, at hesten reagerer anderledes. Så derfor bliver det sådan en selvforstærkende effekt. Og det er ikke noget med, at den bliver presset ind der. Det er, jeg kan love jer, at kuskene er træt af og ked af, at den går derind. Jeg er Mette Grimmelder, Dansk Kørselskab. Jeg er også med i Sverige. U25-klassen er vi stadig. Og når vi siger Grimmøller her, så er det jo en kæmpestor familie, en hestefamilie. Og har man været på Dyrskuld Roskilde, så har man have oplevet, at Grimmøller, det er Oldenborg, det er fjordheste. Ja, og Spilker, tror jeg, jeg har set, at de har udstillet, haft med at gøre.
Og her har vi så en dansk sportspony. Til Dansk Kvægforbunds 50 års jubilæum, som blev fejret på Christiansborg Ridebanen for et år siden, var Mette Grindmøller sammen med Mathias Blume. Se her, har vi den der slangegang op over midten. Der var de som uge 25 inde og præsenterede ungdommen til en opvisning. Og prinsesse Benedikte faldt fuldstændig for begge heste, og især sportsfonden her, og havde en snak med de to unge mennesker, altså Mathias Blume og Mette Grimbølle, til en reception, som var bagefter. Øvelser. Derfor Mette holder pisken ud med strakt i højre hånd. Så dommeren er ikke i tvivl om, at hun laver øvelsen med en hånd, sådan som hun skal. Så har vi Anne Witt Kasse. Jeg starter i landstævnedelen. Fra Dansk Kørselskab. Medlem af Dansk Kørselskab.
Og jeg synes, Annette, hun sagde, at hun kører med en Vanner, der er 22 år. og vi er stadigvæk i U25. Og næste gang, lige efter, skal vi se hendes tvillingesøster, Andrea. Og 22 år stadigvæk kan bruges til sportskørsel. Det er i hvert fald jo 15 år ældre, end der vil være blevet, end hvis den har levet ude i den frie natur. Altså fuldstændig frie natur, hvor der er ulve og bjørne og tiger og hvad ved jeg. Og ikke nogen dyrlæge til at give ormkår, til at rette tænder, til at over en hov, eller smide til over en hov. Så har vi zigzaggen her, 5 meter på hver sin side af midterlinjen. Vi har jo før talt om gennemsnitsalderen for heste. Det var noget med en 15-16 år. Jeg tror faktisk, at det er noget ældre, men det var i hvert fald en overgang, hvor at hestene i forsikringsregi, de blev 15 år, og så holdt forsikringen op der. Og så blev de faktisk registreret som, at de var blevet døde, hvad de ikke nødvendigvis var. Jeg ved ikke, om man har en anden opgørelse nu. Men ude i naturen, der vil de aldrig blive mere end 6-7 år gamle. Fordi så vil de være ramt af et eller andet sygdom, eller dårlig hår, eller dårlige tænder, eller et eller andet. Sådan at de vil blive svage, og svage dyr, de bliver et af ulve, bjørne og andre rovdyr. Så på den måde har sportshestene og de heste, vi bruger til vores fritidsheste, kan man også kalde det, så har de altså meget længere liv. Nu synes jeg, at dråber og regntormerne, de falder lidt voldsomt. Jeg har ellers været sådan grundlæggende helt op, jeg synes. Nu holder det måske op igen. Her i skridten kan man måske godt se, at det er sådan ikke en helt ung hest. Lidt mere energi kunne man godt ønske sig.
Og det har vi Paul Bloch, som tidligere fungerede som dommer, medlem af Midtjysk Storselskab. Han har frivilligt meldt sig til at være pårørende her, fordi så siger han, så sætter man i fred og kan nyde dressuren. Han har ligesom jeg, han godt kan lide at se dressur. Hvis man sidder ude blandt publikum, så bliver man sådan hele tiden forstyrret over, at der er nogen til spørgsmål. Det kan også være hyggeligt nok, men der gør han jo også god gavn. Hilser fint på kusten, når de kører ind og ud. Her har vi Andrea Vig Gasside, tvillingssøster til Anne, som lige har kørt. Andrea har været med i Sverige også. Og det er altså U25 for et spand pony, vi ser her. Det var ikke det meningen. Fem meter væk, og så over på den anden side, 5 meter, og vel inden, og tilbage igen. Det er altså en, det ser lidt ud på tegningerne, det ser lidt ud, når man sådan lige står, det fungerer, men det er hammersvært at køre. Står jeg jo ikke lige ud fra midterlinjen, det burde jeg selvfølgelig have gjort. Men det gjorde jeg i Sverige, at kunne se derovre, hvor mange af det lå 10 meter ude, 15 meter ude, og nogen kun 2 meter ude. Altså det kræver, at man har været inde og gå banen og lavet nogle fikspunkter, hvor langt man skal ud. For at det bliver præcis. Og se dommeren selv og ham til godt for at kan se det. Og det er det. Kniver lidt med at sige dommerne der. I kan ikke se 50 cm eller meters forskel.
Så har vi Kimi Rasmussen fra Dansk Kostselskab. Og så er vi også stadigvæk i U25. Men i hestklassen, og der er to startende. Kører samme program som ponyerne. Så zigzaggen. Jeg synes faktisk, at de her U25, de har gjort det bedre, end de gjorde det, eller end de gjorde det generelt i Sverige. Indhold for den. Jeg lader mærke til, at der var nogle stykker, hvor det så går lidt bag løgn. Det er nok lidt fordi, at hesten sådan lige føler sig usikker, fordi at så er det ikke den stabilitet, når man nu har en hånd, og så kan man godt søge derinde bagved. I Sverige, der kører man på sådan en grussten-bane, altså noget knussten, tror jeg var. Nej, det var sådan en af de der kunstbaner, sandbaner med noget stof i, som simpelthen sugede vognen til dem, så den var ret tung. Og hesten her, den kunne slet ikke lige forstå, hvad pokker var det. Hvorfor blev det så hårdt?
de havde trænet på en græsbane som den her. Og den er noget lettere. Det var den bestemt ikke tilfreds med. Og så gør den jo nogle ting, som den ikke plejer at gøre, og det giver selvfølgelig nervøsitet også for kusken. Det kom. Jeg har taget med nogle af de der toprytter, det gør man jo nogle gange, når jeg har været hjælper ved Dansk Varmblods hængstekåring i Herning. Der har været med bag ved Galdesjået, og der kommer de jo ind og prøver kostymer og sådan noget, så får man jo nogle gange at snakke med dem. Og nogle af de her toprytter, de ved jo 10, 12, 15 heste om dagen. Ikke en time med hver hest, nogle gange kun en halv time, nogle gange kun 20 minutter. Og nogle af dem, de har så nogen til at varme hestene op, og nogen til at skridte dem af. Og det gør de, fordi at de skal være skarpe. Det er for at gøre dem selv skarpe, sådan at de er skarpe, uanset hvordan hesten reagerer. Så har de prøvet det før. Om ikke med den hest, der rider på, så med en anden hest. Og den erfaring mangler kuskene jo, og især de her unge, der er under uge 25, de kan jo umuligt at prøve at køre med enten 1, 2, 3 forskellige heste. Så har vi Lærke Lund Olesen fra Vendsyssel Køreforening. Så slangegangen op i midten.
Og her er vi Louise Kajholm fra Slesvigs Kørselskab. Louise, hun har været i England i en del år på det år, og hun har startet for Danmark, selvom hun var i England, hun så flyttede tilbage til Danmark og til Sønderjylland. Men har stadigvæk nogle kontakter over. Der har de startet en ny konkurrenceform, hvor at man kører dressurprogram og nogle maratonfindinger og fændingskurser. Og dressurprogrammet, det skal så optages på video, ligesom jeg gør nu her. Og så bliver det sendt til England og bliver bedømt derovre. Så det er sådan et internationalt stævne, hvor de danske kuske konkurrerer i Danmark. Og så sender de resultaterne over for maraton og for hedvægtskørselen. Der er jo helt specielt regler. Og danske kuske, de klarer sig faktisk rimelig godt. Så jeg har fået resultaterne. De skal nok blive lagt op på Køreforbundets hjemmeside, når vi nu er færdig med Danmarksmesterskaberne her. Og det er jo tospand ponyklassen, det er en DM-klasse, og de kører et FI-program, to stjerner. Det er næst sværeste program inden for FI.
Og så har vi Lars Jespersen Dav fra Slesvigs Køreselskab. Sølvmedaljevinder fra Danmarksmesterskabet i 2022. Og før da havde han haft guldmedaljer i 20 år, tror jeg det var. Internationalt, der kører han jo fjerspand. Og det gør han faktisk mest for at gøre en masse kuske en tjeneste. Fordi hvis vi stiller et hold til verdensmesterskaber og et hold, så skal vi have et fjerspand og et tospand og en enspænder med. Vi kan have to af hver, men vi har så en, fordi han kører fjerspand. Så kan vi nogle gange få nogle flere enspændere med. Fordi vi har flere enspændere i enspænd ponygruppen. Ellers kan vi kun få to med. Og vi kan også nogle gange få nogle flere tospand med. Hvis ikke vi har et fjerspand, så får vi kun to tospand og to enspændere. Og der har Lars så været så genudt, så han stiller op med fjerspand. Og det er selvom, at jeg tror faktisk, at han havde større chance for at komme på podiet ved at køre med tospand end med fjerspand. Han har to gange vundet bronzemedalje til verdensmesterskaberne for tospand. Han har været med til samtlige verdensmesterskaber, der blev afholdt for ponyer fra det første, der var afholdt i Østrig i 2003. Og det er jo også i ponyklasserne, at vi har to verdensmester, nemlig Christine Klint. Peter Kugt, begge to med enspændt pony. Og så Lars to gange vundet bronze ved verdensmesterskaberne, hvor man har lagt dressur, maraton og finder slået sammen. Lars haflinger, det bliver også brugt i rideskolen, nede på Revsø Rideskolen, som ham og Anna Mette driver. Det er virkelig nogle alsidige ponyer, der bliver brugt både i topsport, som her i kørsel. Men også nogle af dem har været brugt, nu kan jeg jo ikke kende forskel på dem, men nogle af dem de har også været brugt til handicapridning. Så de har et temperament, der gør, at de kan bruges til det hele. Ret unikt. Familien Dav er en rigtig hestefamilie. Faren har avlet Oldenborg og Dansk Varmblod. Faktisk også en kåret hængst har de haft. Nu kan jeg ikke lige huske, hvad den her. Så været med på sådan et rimelig højt niveau. Og det var også faren, der købte haflinger. Da Lars og hans bror Mads, som vi skal se senere, at de begyndte at interessere sig for heste, fordi han synes, at Oldenborg-hestene var lige store nok til de her to knejder. Og Lars har så bibeholdt brugen af haflinger. Og det, de skulle bruge dem til, det var ringledning, de kom lige fra Als. Og jeg tror faktisk, i rigtig mange år, der har de kørt til ringledningen i Sønderborg, hvor de har kørt med gæster og også deltaget.
for nogle år siden, der kørte han... Nu kan jeg ikke huske, om det var 82 spænd. Jeg tror, det var 80 spænd. Det var mens, at Dansk Kørselskab, de kørte på Dorotialyst. Og jeg har samtidig sendt en artikel ind til Køresporten. Og der var der nogle kampister, der spurgte efter, om de måtte kampere på den plads, vi havde til gæld. Så fik de lov til at hjælpe til maratonen. Og så blev jeg sendt over og spurgte dem, hvad de synes om det her med kørsel med hest og vogn. Og jeg kan godt sige, at jeg var noget betænkelig ved det. Fordi, at hvad skulle sådan nogle byboer lige om det? Hvad skulle de synes om det? De ville nok synes, det var noget gammeldags noget. Og der har de lige set Lars køre. Og det var dengang, hvor de virkelig havde en rigtig god udstråling. Det har de vel også nu. Og de var vildt begejstrede over at se kørselsmæssvogn. Dressur. Jeg har ellers hørt, at der er nogen, der siger, at dressur er lige så sjovt at se på, som maling tørre. Men det synes de bestemt ikke. De var vildt imponerede over det. Og det er jo, når at det fungerer 100% mellem kusk og heste, så kan det faktisk blive sådan, at det næsten er kunst. Når kunst er godt, så begejser det alle mennesker. Og så er det Marie Buchvald. Jeg skal vist lige klare det. Marie Buchvald, der bag guld for U25 til Europamesterskabet i Sverige her for en måneds tid siden i tospand pony. Og klassen her er faktisk ret spændende. Jeg har jo lige set Lars, som har været Danmarksmester, jeg ved ikke hvor mange år, blev slået i 2022 af Sjelte, som vi skal se lige om lidt. Og nu har vi så ungdommen her, som også gerne vil have guldmedaljer. Og jeg tør ikke nævne nogen favorit. Marie kører så et andet program end det hun gjorde i Sverige. I Sverige kørte hun jo U25 programmet. Fordelen for hende er, at de der garvede kuske, som Lars og Niels Hjelte, at de også kører et andet program, end de plejer. De plejer at køre det svære FI, der store program, når de er ude i landet og kører. Nemlig stjerne 3, eller 3 stjerne kuske.
Så er vi Niels Tille Petersen på banen, kører fra Vesttysk Køreselskab. Regerende Danmarksmester. En af dem, der også har været med i rigtig mange år. Han har faktisk en titel, som der ikke er mange, der ved. Han er verdensmester i kurs i pløjning med tuskpand. Og det er han, fordi at da han blev det for en del år siden, har det ikke været afholdt verdensmesterskaber i pløjning siden. Hans far, Tage Silde, har også været galtsmester i pløjning, så det er noget, der ligger til familien. Der kørte de med fjordheste. Og det er Wales Pony her. Har også deltaget i verdensmesterskaber. Jeg tror, som jeg lige husker det, så har han også været en verdensmester i forhindringskørsel for tospand ponyer. Han var i mange år formand for Trekantens Køreselskab, men der kunne man simpelthen ikke skaffe folk til at sidde i bestyrelsen eller med til at lave noget som helst, så det lukkede sig selv her for et par år siden. Ja, der er der en volde på 15 meter, som jeg kan huske. Den er faktisk for snævert. Jeg tror også derfor, at man ikke bruger det her program. Internationalt. Det er jo sådan, når man laver en volde, at så skal de udvendige ben gå i samme spor.
indvendige ben, der vil det indvendige bagben altid blive sat lidt i trekanten mellem det udvendige ben og det indvendige forben. Det er helt naturligt, og det skal det også gøre. Men hvis man laver en volte, og man laver den for snævert, sådan at de udvendige på benen ikke går i samme spor, så man laver den for snævert. Eller også er hesten ikke blødgjort nok, eller elastisk nok. Og det er jo det, der surer, skal være med til at gøre, at det bliver så elastisk, så de kan bøje sig sådan, at de udvendige på benen, at de kan gå i samme spor. Og det kniver lidt med den indvendige hest i tospand, at de kan gøre det. Især hvis det er store heste, som vi skal se om lidt. Det var et dressurprogram, hvor der på enspænderen var en bolde på 10 meter i samlet trav, og ganske ved, og så bagefter direkte ud i øget trav. Og 10 meter volde, selv for ponyer, i hvert fald store ponyer, så kan de simpelthen ikke gøre det rigtigt. Og det er en af de ting, som jeg simpelthen ikke forstår, at når man finder ud af det, at det er for svært, at man så ikke laver det om. Men det der med at rette sin egen fejl, det er vi mennesker altså ikke specielt gode ting. Og når jeg tager påstå det lidt her, så er det fordi, at jeg tog det faktisk op til et verdensmesterskab for enspænder. Og jeg spurgte nogle af de der toptrænere, der er Michael Freund og andre, sagde til dem, hvorfor de ikke lærte deres kuske, at hestene skulle gå i samme spor med det udlændige ben. Og sagde de alle sammen, det kan ikke lade sig gøre. Og det giver dem ret i. Men de vidste ikke, hvorfor at jeg fik ikke så ikke lavet det om. Og så er vi oppe i tospand hestklassen, også en Danmarks mesterskabsklasse. Pernille Prip har vi her. En kus til køre med Oldenborg heste. Skimlede Oldenborg heste. Hjemmeavlet er det. Pernille og Arne, som hun er bagpå som grooms, hjælper. Deltager også tit i traditionel kørsel, Concours d'Elegance, hvor at det handler om at være påklædt rigtigt i forhold til, hvordan vi troede, eller tror, at man var, da man brugte hestene for 100 år siden. En konkurrenceform, hvor det mest handler om at komme ud og køre en god skovtur, men også hvor man kan tage passager med. Her til FIE-konkurrencer, at der må man ikke have passager med. Der man skal, to øjenspænder skal have en grooms med, fjerspændene to grooms med, det er også alt, hvad der må være på vognen. Dansk Køreselskab, de arrangerer sådan et traditionelt kørsel, Concours d'Elegance, nede på Letterborg her i september, hvor der er en fuldstændig enestående køretur ude i skoven omkring Letterborg, en stor gods, her på Midtjylland ved Roskilde. Det er jo et sted, hvor vi har haft et Danmarksmesterskab for mange år siden. Der har lige været en konkurrence over på Bartholdeborg på Fyn, hvor man også får lov at køre i deres skove og skovdistrikt, hvor der ellers ikke er adgang.
at deltage i de her konkurrencer. Det giver simpelthen unik mulighed for det. Man kører ikke dressur. Der man bliver bedømt på, om selerne ligger rigtigt, om selerne passer til vognen. Og påklædningen passer til vognen. Også passagerernes påklædning. Alt skal passe så godt. Det får man at vide. Og man kan komme med hvilken som helst vogn man vil. Det kan være en arbejdsvogn med hestemøg på. Og så har man selvfølgelig arbejdstøj på og sådan noget. Og der kan være jyder, der kan være bælger foran, der kan være fjordheste. Bare at tingene passer sammen. Og den konkurrence, man har nede på Letterborg, det er sådan, at man har to klasser. En for vogne før 1945, og en for hestevogne efter. Fordi at ellers er det sådan, at man får nogle startpoint, hvis man kommer med en maratonvogn eller en vogn, der er bygget efter 1945. Og for at lokke nogle flere af dem med, har man simpelthen lavet to klasser. Så har vi Lars Eiving, Dansk Kystselskab. Også en krusk, som har været med i en enorm del verdensmesterskaber. Kørt en masse internationale stævner også. Og så gift med Lisa Heiping, som har et debutantstutteri. Lisa Lund, tror jeg det her. Og det var dem, der avlede Pluto Callisto, som Christine Klint blev verdensmester med. Og det var faktisk en... skal jeg passe på, hvad jeg siger. Det er ikke ment negativt. Men libertanarven, det er jo heste.
de har som mål, altså over 148, jeg kan ikke lige huske, hvor højt deres afholdsmål er. Men Callisto, han blev jo ikke så høj. Han blev faktisk kun en pony. Og var først udlånet til en anden ponykus, som jeg ikke lige kan huske navnet på, inden at Christina fik lov at låne og senere købt. Og så blev verdensmester med. Og det var faktisk blev afholdt ned på Libertanstutteriet nede i Libica i Slovenien. Og den her Pluto, Callisto, og når den her Pluto, så er den en familie med en Frederiksborg hængs, der hedder Pluto. Og den var faktisk hovedmodel til den statue, som står inde på Amalienborg Slotsplads, lavet af... ja, det blev lige væk. Men kunstneren der, som havde flere, har været noget om at lave hængsen af Frederik den 5. inde på Amalienborg Slotsplads. Så lige her. Så han har haft flere forskellige heste. Men Pluto var en af dem, og den blev så senere solgt eller færdet ned til den spanske rideskole, som en af beskederne. Og der er den stammefar til en af de 5 barokke afslinjer, de har den i. Jeg tror, de har 5 barokke afslinjer, og så har de nogle mere moderne afslinjer den i også. Så hvis I ser en libertaner, det er Pluto, og så et kaldenavn bagefter, så er en familie med Frederiksborg hest. Lars og Lise, de har også tit været værd. Der er sådan et brutohold. Et brutohold øst og vest. Øst, de har haft en svensk kus til at undervise dem. Og vest, de har haft en tysk. De er gået lidt i sig selv. Nu kunne jeg lige se på det sidste referat fra køreudvalget. Men det har altså eksisteret med ret stor succes i en del år, men sådan er det nogle gange, at ting har sin tid, og så skal det ske noget nyt. Jeg ved også, der kan være lidt med noget økonomi bagved også. Lars og Lise har også, Lars Heibing og Lise Heibing har også været værter nogle gange, når Dansk Kørselskab har afholdt indendørs kørestævner. Så har vi Eva Ottesen, og Paul Blok står klar med hatten i hånden. Også en indikation af, at der bliver ringet, så der er både lyd- og synsindikation, når at Pia Skaren, som er overdommer, hun ringer med klokken.
Og Nette fortalte, at hun kører med en holstener på 18 år, og så en svensk varmblod, en søsterarvsorganisation til dansk varmblod. Har været nordisk mester, og hun deltager selvfølgelig i landsstævne klassen. Kender jeg kuskene ret, så vil de jo gerne slå en danmarksmester. Det kunne være sjovt at vinde klassen. Kan man jo godt, men man kan ikke blive danskmester, medmindre man har et dansk pas. Jeg ved jo ikke, om der er nogen, der har tjekket, at man har det. Det tror jeg faktisk ikke. Så skal man i hvert fald være medlem af et køreselskab i Danmark. Altså, jeg bevæger mig ud i noget, som jeg ikke rigtig ved noget om. Men jeg tror, at Danmarks Idrætsforbund, de vil bruge sig noget, hvis at der er en, der ikke har dansk pas, at deres guldmedalje bliver hængt om halsen på. Sverige var jo mange år førende inden for køresport i Norden. Især dengang, hvor alting kun handlede om firespand. Der havde de Christer Poulsen og Nicky Poulsen, to brødre, som begge to har været verdensmester. Begge to, som jeg husker det, også uddannet beslagsmed. Christer Poulsen tror jeg faktisk har været ansat i den kongens stald i Sverige, også Rufstallen, som den kaldes der om.
er det Hans Henrik Mosegård Nielsen, kører for Dansk Kørselskab, regerende Danmarksmester. Og vi er to spænd hestklassen. Bagpå er hans kone Tina, som i øvrigt også har været Danmarksmester, men i et spænd hestklassen. Og deres datter vandt dressuren i går, også i et spænd hestklassen. Så er der lidt takfejl der med venstre hest. Det er også kaldet nærmere hest. Det er jo rigtig kørefamilie. Hans far har været Danmarksmester i 12-19 år. 86 med 80 band. Hans søster har også været Danmarksmester. Et Svend Ponyshøj der.
har det lidt med at slå fra den nærmere hest. På en takfejl. Det trækker noget ned. Vi ser, han kan holde den. Ja, han tør ikke rigtig lige at give efter der. Ja, så kom der takfejl igen. Det er lidt ærgerligt. Og så har vi Mathias Birkely Ottendal fra Fynsk Kørselskab. Og så en af de unge kuske. Kan jeg faktisk ikke huske, hvor gammel Mathias er, men jeg tror ikke, han er 30. Så han første gang kører med tyskband. Hvad han er? 8-9 år. Det var for kedeligt for sådan en knægt som ham. Og fint. Så året efter, så kom han med 4 spand. Selv hans bonnier. Kørte med det en periode, så startede med 2 spand hest. Kørte også med 4 spand hest. Og nu er kommet tilbage til 2 spand hest til en klog beslutning. Hans far, Morten Birkely, har også kørt med både 2 spand og 4 spand. Og kører til daglig i den fynske landsby i Odense. En af de der få, der kan leve af at køre med hestevogn. Og han har en sølvmedalje at forsvare fra sidste års, eller fra Danmarksmesterskabet i 2022. Her i tospand hestklassen.
og tak til Mathias Birkely Ånddal, der kører for Fyns Køreselskab. Så er det Kurt Klint, Dansk Køreselskab, tidligere Danmarksmester. Også med det der bruttohold, har været med til verdensmesterskaber en del gange. Jeg har også brugt meget som træner. Rundt har været med i Dansk Køreforbunds køreudvalg, som nok nu ændrer navn til sportsudvalget, men har håndteret alle tilmeldingerne, når kuskerne skulle til internationale stævner. Et kæmpe arbejde, og meget ansvarsfuldt arbejde, er det det køreudvalg, jeg gerne sige. Meget større arbejde, men egentlig umiddelbart skulle tro. Formanden, det er Arne, som sidder over i det dommerbure derovre. Nej, nu kører han forkert bane. Kurt. Og det er nok lidt... Jo, fordi de plejer ikke at køre det her program. Så skal vi lige se, om han kommer på det. Jeg håber, at hans kone hjælper ham, så han sætter bagpå som grooms, hvis han er usikker. En første fejl, det er det første fejlkørsel i dag, heldigvis, er ikke noget mere irriterende. Vi har 5 startpoint. Jeg synes, han kører lidt langt uden for afslaget. Men det rammer X perfekt. Begge hjul på hver side. Eller hjulene på hver side, ja, lige langt. Volde her til højre på 20 meter, efterfulgt af en halvvolde til venstre. 20 meter. Og lige ude lidt i Jest. Og over. Og så arbejdstrav, ikke øgetrav, men arbejdstrav. Det er det også. Jeg er nogle gange kommet til at sige, at det er øretråd, fordi det er de fleste gange, når man ser skråt over. Men ikke her. Arbejdstrav op til paraden. Så op til X. Efter ud til M.
Så er det Mastor. Det er skøreselskab. To Oldenborg på 16 og 18 år. Også 10 år længere, end hvis de har levet ude i den helt vilde natur. Og stadigvæk Fit for Fight kan bruges til konkurrence. Oldenborg hesten har jo ikke været i Danmark i så forfærdelig mange år. Historien er, at efter 1864-krigen, hvor man jo havde tilbagetrækningen fra Dannevirke op til Dybbøl, fordi at tyskerne og østrigerne, de var efter os. Og det er jo en bedrift, som er beskrevet i alt krigshistorie, som værende snu. Så synes man alligevel ikke, det gik hurtigt nok. Der var jo kommet de her tons tunge kanoner. Foran dem har der nok gået nogle lyder og bælger, eller noget i den retning. Ja, den type i hvert fald. Lidt tungere. Så det danske militær, de efterspurgte nogen, der var lidt lettere, men som stadigvæk kunne trække de her. Og på Fyn, der tog man udfordringen op. Et andet bare Trolleborgforeningen, som eksisterer stadigvæk. Og sende nogle folk til ned i Europa. De kom ned i Tyskland, til Oldenborg-området. Og fandt nogen dernede, som en hængs dernede, som de mente kunne være god idé at få hjem og bruge som beskikker danske hopper. Og ud af det startede Oldenborg-foreningen. Der var de sådan lidt mere muskuløs, lidt tungere end dem vi ser i dag. Og så gik der jo ikke ret lang tid før, og så fik man motor, der overtog det. Så blev de brugt i dansk landbrug, brugt på godser og herregårde. Som herskabshest. Carlsberg har også haft Oldenborg. Stod nede ved æresboligen i Carlsberg. Brugt til at køre rundt med direktøren. Carlsberg. Carl Jacobsen. Husk, at der er stået Oldenborg rigtig mange steder, hvor man så har haft jyder og bælger og andre tungere hester, og så til at trække markredskaber og lignende. Og de har gjort det rigtig godt. Det er en utrolig populær hesterace i Danmark, og har været det igen mange år. Kan jeg bare nævne Uffe Korsgaard, som Lars Petersen blev Danmarksmester på et par gange, så vidt jeg husker. Også blev placeret ved World Cups stævner. Og en af dansk grand old man, Erik Pankrejsen, blandt venner kaldt Mads, som er nu over 90 år, som kørte en del internationale stævner og blev Danmarksmester i 1986, ja. Det tror jeg jo kom til at nævne mere, men i hvert fald på jeres lede var det. Jeg tror jeg kom til at sige, at Ole Nielsen blev det i 86, han blev vist i 88 i stedet for 86, tror jeg. Ja, det er en anden historie. Men Oldenborg, der er jo Uffe Korsgaard, som også blev elitehængst, nej, i hvert fald premieret hængst i Dansk Varmblod. Og grundlag for Blue Horse, faktisk. Der er en af de første kendte hængste på Solari Blue Horse, som nu er nedlagt. Og det er Mads Eben Greisen, der er en bror til Uffe Kors, og går, som han kørte med i hans spand en del år. Meget altid i heste.
Mads er bror til Lars Jespersen Dam. Han er gift sig til efternavn Jespersen, som gør mig haflinger. Og som blev nummer 2 i Tosband Ponyklassen. Og Mads, han har overtaget sin fars interesse for Oldenborg. Se om jeg ikke kan huske den hængst, som de havde en hængst også. Så vidt jeg husker, så var det en springbetonet hængst, at deres far havde. Torkel Dam. Det er deres far. Så er det Ole Buk Jensen, Dansk Kystselskab. Også en af de kruske, som har været med i rigtig mange år. Startede tilbage i 80'erne med at køre tospand og blev Danmarksmester. Så blev det for lidt. Skiftede lov til at køre med 80'band. Og var Danmarksmester med 80'band i over 20 år. Og til sidst var der ikke nogen, der gav at køre mod ham. Og så gik han over og kørte tospand og har været Danmarksmester også med tospand, efter han holdt op med at køre med 80'band. Og i øvrigt er det også sådan, at 80'bandsstadsen, det gav ikke noget officielt Danmarksmesterskab. Det gør tospandsstadsen her jo. En Oldenborg-mand, også dommer på Dyrskud i Roskilde og andre steder. For Oldenborgen. Har kørt med genopvisninger på Dyrskud i Roskilde med 10 heste, 5 tospand en gang, og så også 10 på en lang række. Jeg ved ikke, hvad det her. Men imponerende var det, og bor nede i Karlslunde, og kørte faktisk fra Karlslunde på Dannevejen til Dyrskud i Roskilde, så var de jo nemlig varmet op. Sådan en rigtig hestemand. Og hesten her var 21 år, og hvad mere andet? Og 18? 11? 21 år, stadigvæk konkurrencehest, deltager i Danmarksmesterskab. Hvis den har levet ude i naturen, var den ikke blevet en dag over 7-8 år gammel. Så sådan en konkurrenceheste, der bliver behandlet ordentligt, de har faktisk et rigtig godt liv. Dengang jeg arbejdede i en kongestald, der havde vi faktisk et hest, som blev brugt hele tiden, indtil den blev 25 år. Også af Oldenborg-type. Og det er jo det, at ordentlig brug, korrekt brug af heste gør, at så kan de faktisk blive rigtig gamle. Og det er dressuren med til at sørge for, så de får lidt gymnastik. Dressur, det er gymnastik for heste. Nogle af de heste, som Ole bruger,
De har også temperament, så han kan køre med orkester, når der er tøndeslægning på Amager. Og så er han sådan et hornorkester siddende i vognen bagved. Det er fuldstændig ligeglad med. Kan vide, om de nyere det hestene. Tænker det ikke. Ola har deltaget i verdensmesterskaber både med tospand og med firespand ret mange gange. Og i en periode, der var han faktisk blandt verdens 10 bedste firespand. Den sidste personlige ekipage herude i bygget, der kører på dansk kurs.